Det er det. Det skal du ikke. Du skal bare... Sådan det. Nu er vi ledelige. Okay. Wow. Det kan jo 5 minutters øvelse at tage så... Ja, det er helt naturligt, så kører man det til sidst. Det er kun anden gang, jeg får lov at gøre på sådan her. Hvis den begynder at sige lyde, så skulle du lige skrige. Ja. Hvor højt skal jeg skrige? Rigtig højt, så er du sikker på, at jeg har hørt det. Jeg skal bare lidt bagligt. Jeg skal begynde at skrige, så ligesom man drømme, og uden for at så ikke man håndterer sig. Hvis ikke man håndterer sig, så vælger du så. Okay. For jeg skal lige høre ordentligt frem. Der er vi er så hudløs ærlige her, det dør. Ja. Mikkel, kan du lige dreje rundt? Har du prøvet at købe sådan en der? Nej. Okay. Mikkel, kan du ikke tage en stak og så dele den ud, mens du kører? Så hvad? Del bladen ud, mens du kører. Her, Mikkel. Får lige en ordentlig stak. Ja. Skal jeg tage dem til ham? Jeg skal lige bremse. Ja, fedt. Så kan vi op i kantinen. Så du prøver at se om du ned ad bakken der. Han er lige... Han går ud! Vi får lave en lille hånd. Den kan kun køre 12 km i timen. Det burde også være mere end det. Dale Høgh! Okay, jeg kan lige optage. Ja, prøv. Har du planer om at køre ned i kantinen? Jeg har planer om lige at køre... Nej, det var fordi så skulle jeg på det punkt der. Det er underligt, sådan en der. Det der? Nej, den bakke ned. Fordi du forventer, at den så ligger så på. Ja, det gør den overhovedet ikke. Det gør den overhovedet ikke. Den ligger så meget lige på lagen. Skal vi stoppe? Jeg er ikke helt... Jeg er nødt til at tage det. Jeg kan ikke slippe det. Og prøv lige at køre tilbage. Ej, det kommer. Se her, skal jeg... Ikke var det fedt. Er du klar? Det kunne jeg godt. Er du klar? Det bliver sådan en naturligt. Fordi jeg har skoleblød. Der er ikke noget, der er Mikkel! Ja, det er sjovt, altså. Det er sjovt! Hvis den begynder at ramme, og når den rammer frem, så vil den lande. Og så dør den. Ja, kan I ikke lige sætte bladet over igen? Nej, jeg skal bare køre rundt og dele dem ud. Det er det, jeg tænker, vi skal bare dele ud.